nu. En gang for længe siden levede der en røverbande i bjergene ved byen Hallandja. De havde en hule i ørkenen. Ingen kan se hulen for. Nej, vi lægger guldet i den og stjæler mere, og så rider vi på kameler væk fra markedet. De stjæler alt fra markedet. Så kom der en vagt, og der kom flere vagter. Vi vandt, men den stærkeste af vagterne, han flyttede hen til alle de andre vagter, for der var flere vagter. Krigen var længe, og der var ikke nogen, der vandt, for alle døde. Men så en nat levede vi op og løb tilbage til vores hule. Alt vores guld var væk, og vi gik ind til byen for at finde dem, der havde taget det. Vi vidste ikke, hvem det var, så vi dræbte alle.